Der er mange ting ved universet, som er næsten umulige at forestille sig. Faktisk helt umulige at forestille sig. En af dem er bare dets størrelse og omfang. I den del af universet, vi kan se, findes der noget, der ligner 2 billioner galakser. Vi har ikke talt dem alle, men det er et skøn baseret på kortlægninger af det nære univers. 2 billioner, 2.000 milliarder galakser. Og hver galakse er, lad os sige, omtrent på størrelse med Mælkevejen. Nogle er større, andre er mindre. Men Mælkevejen indeholder 400 milliarder stjerner. Det tager lyset over 100.000 år at krydse en galakse. Og der er 2 billioner af dem i den del af universet, vi kan se. Og vi er meget sikre på, at den del, vi kan se, kun er en lille brik af, hvad der måske er et uendeligt univers derude. Det ved vi faktisk ikke med sikkerhed. Og det er vigtigt at huske, at ingen kan forestille sig det. Det er simpelthen umuligt at visualisere universets skala. Så det er det første. Men bare størrelsen og omfanget af det hele er efter alt at dømme hinsides enhver menneskelig forestillingsevne. Inden for videnskaben er der sjældent fuldstændig enighed, men der er én teori, som de fleste tilslutter sig. Og den siger, at månen blev skabt ved et voldsomt sammenstød. Meget tidligt i solsystemets levetid, for omkring 4,5 milliarder år siden, mener vi, at en planet på størrelse med Mars kolliderede med den unge jord. Det var et slags svirpende strejf, som sendte enorme mængder grus og sten ud i rummet. Det dannede kortvarigt en ring omkring jorden, lidt ligesom ringene om Saturn. Men denne ring samledes meget hurtigt og blev til månen. Så vi tror, at månen hovedsageligt er dannet af dele af jorden og af denne anden planet, der strejfede den for ca. 4,5 milliard år siden. Altså meget, meget tidligt, kort efter at jorden selv blev dannet. Hvad sker der så derinde? Lad os tale om de supermassive sorte huller i hjertet af galakser. Vi ved faktisk ikke rigtigt, hvordan de dannes. Det er netop noget, som Square Kilometre Array, der primært ligger nord for Perth i Australien, skal undersøge ved at kigge på dannelsen af de første stjerner og galakser, for at forstå, hvordan disse enorme objekter, millioner af gange tungere end solen, havner i centrum af galakser. Men de mindre sorte huller, dem vi har set kollidere, som er omkring 30 gange solens masse, de dannes ved sammenbruddet af massive stjerner. Det der sker er, at en stjerne holder sig oppe mod sin egen tyngdekraft, som forsøger at presse den sammen, takket være de kernereaktioner, der foregår i stjernens indre. Stjernen stråler, og det skaber et tryk, der holder den oppe. Men den kan ikke brænde sit brændstof evigt. Når det slipper op, overtager tyngdekraften igen. Og i de mest massive stjernes tilfælde kan ingen kendt fysisk proces stoppe sammenbruddet. Tyngdekraften vinder. Stjernen kollapser og kollapser og kollapser, så vidt vi ved, i det uendelige. Man ender med et uendeligt tæt punkt af, hvad man næsten ikke kan kalde stof, for det er væk. Alt, der er tilbage, er på en måde selve tyngdekraften. Vi ved dog ikke, om det virkelig forholder sig sådan, for vi kender ikke fysikken. Når disse ting bliver så utroligt tætte og så uendeligt små, ved vi simpelthen ikke, hvilken fysik der gælder. Det er måske slet ikke et uendeligt tæt punkt, vi ved det bare ikke. Derfor har vi givet det et navn, singulariteten. Det eneste, der stadig kan observeres i universet, er tyngdekraften. Al materie er på en måde forsvundet ind i det. Det er et af de helt store spørgsmål i fysikken, og det er dybt mærkeligt. For eksempel kan vi beregne, hvad sort hullets omkreds er. Vi kan gå rundt om begivenhedshorisonten og sige, at den er så stor. Men hvis du spørger, hvad afstanden er fra begivenhedshorisonten til centrum, kan den tilsyneladende være uendeligt stor. Det er lidt ligesom TARDIS enten i et sort hul. Vi ved det simpelthen ikke, men radius kan være enormt meget større, end omkredsen antyder på grund af rummets og tidens krumning og bøjning. De er virkelig bizarre. Er der noget hinsides universet? Sandsynligvis ikke. Vi er ret overbeviste om, at vores univers meget vel kan være uendeligt i sin udstrækning, selv vores del af det. Hvis vi bare ser på vores eget univers, er vi sikre på, at det strækker sig langt ud over det, vi kan se. Hvorfor sige det? Tænk over det. Universet, i hvert fald vores del, har eksisteret i 13,8 milliarder år. Det betyder, at lyset kun har haft 13,8 milliarder år til at rejse fra de fjerneste egne til vores øjne. Vi kan kun se så langt, som lyset har haft tid til at nå. Men vi tror, der er enormt meget mere derude, baseret på målinger af, hvordan universet er krum og hvad dets struktur er. Det strækker sig uden tvivl langt ud over den lille boble, vi kan se. Hvor langt? Det er endnu et af de store spørgsmål. Vi ved det ikke, men det kan være uendeligt. Det her fascinerende spørgsmål. De hører til de mest fundamentale i moderne teoretisk fysik. Ideen om, at Big Bang skabte universet, det er, hvad Einsteins teori siger.
Det er lærebogskosmologi. Men det nuværende billede er, at der var en fase i universets liv før Big Bang, hvis man definerer Big Bang som den hede, tætte fase, hvorfra universet syntes at eksplodere frem for 13,8 milliarder år siden. Den fase kaldes inflation. Det vi tror skete er, at universet før da accelererede eksponentielt hurtigt. Det betød, at det fordoblede sin størrelse, og tallene er helt absurde. Hvis man startede med et univers, der var mindre end et enkelt atom, ville det på kortere tid end en milliontedele af et sekund være langt større end hele det observerbare univers med dets 350 milliarder galakser. For dem, der kender den videnskabelige notation, svarer det til noget i retning af 10 i minus 35 til 10 i minus 36 sekunder. Ekstremt hurtig, eksponentiel, og da den stoppede, blev al den energi, der drev ekspansionen, dumpet ud i rummet. Det opvarmede det. Det skabte de materielle partikler, som vi er skabt af, og alt det, vi ser ud på himlen. Det er det, vi kalder Big Bang. Det lyder fantastisk, men det er faktisk standardkosmologi i dag. Det store spørgsmål er så, hvad satte inflationen i gang? Hvad er det egentlig, der stopper inflationen? Og hvor længe varede den overhovedet? Svaret er chokerende enkelt. Vi ved det ikke. Nogle teorier antyder, at inflationen ikke stopper på én gang. Den stopper i lommer. Og hver gang den stopper, opstår der et univers. Disse teorier kaldes teorier om evig inflation, og de antyder, at der måske ikke kun findes vores eget univers, den del vi kan se, men måske uendeligt mange universer, der bliver skabt hele tiden. Det er præcis der, den moderne kosmologi befinder sig i dag. Vi ved ikke svaret. Men vi ved med absolut sikkerhed, at mørkt stof eksisterer. Det kan vi se fra mange forskellige målinger. Måden galakser roterer på, måden de påvirker hinanden på, og hele universets udvikling kræver faktisk, at der er 5 gange så meget mørkt stof som almindeligt stof. Det overskygger fuldstændigt alt det, vi selv er skabt af, og alle de stjerner, vi kan se på nattehimlen. Det lyser ikke, det er ikke stjerner, og det er præcis derfor, det kaldes mørkt stof. Men hvad er det så? Som partikelfysiker vil jeg gætte på, at det er en helt ny type partikel. En partikel, vi endnu ikke har opdaget. Der findes mange teorier inden for partikelfysik, der antyder, at der er uopdagede partikler derude, som venter på at blive fundet på steder som Large Hadron Collider. Vi har eksperimenter i underjordiske laboratorier, der bogstaveligt talt leder efter det mørke stof, vi flyver igennem, mens jorden kredser om solen. Solsystemet bevæger sig rundt om galaksen, og galaksen bevæger sig gennem universet. Det mørke stof er her. Det burde befinde sig i dette rum lige nu. Men det vekselvirker ekstremt svagt med almindeligt stof. Derfor leder vi efter de sjældne øjeblikke, hvor mørke stofpartikler rammer ind i almindeligt stof. Eller vi kan forsøge at skabe dem i partikelacceleratorer som Large Hadron Collider. Mit bedste bud, det er en ny slags partikel. Ingen kan forestille sig de tal. Ikke engang det lille tal, 200 milliarder, som er antallet af stjerner i en enkelt galakse. Og når man så siger 2 billioner galakser, udfordrer det enhver menneskelig forestillingsevne. Men det er den virkelighed, vi har observeret. Vi har ikke talt alle 2 billioner, men vi har Sloan Digital Sky Survey, som kortlægger galaksernes positioner. Man ved, hvor stor en del af himlen man har kortlagt, man tæller galakserne, og så udbreder man det til hele universet. Det giver et billede af et enormt og muligvis uendeligt univers. Vi ved, eller mistænker i hvert fald stærkt, at universet er langt større end den del, vi overhovedet kan se. Om det er uendeligt eller ej, er et helt andet spørgsmål. Og uendelighed er noget, ingen menneskelig hjerne kan rumme. Der er noget mærkeligt ved det faktum, at universet begyndte for 13,8 milliarder år siden. Det er faktisk en måling, fordi vi kan måle den hastighed, hvormed alle galakserne flyver væk fra os. Og så kan man spole tiden tilbage for at finde ud af, hvornår de alle var samlet på ét sted. Det er en ret simpel beregning, og den har vi foretaget. Så vi siger, at universet begyndte for 13,8 milliarder år siden. Men det eneste, vi egentlig ved med sikkerhed, er, at universet var ekstremt varmt og ekstremt tæt på det tidspunkt. Og vi har teorier om, at universet eksisterede før det, måske endda understøttet af visse indirekte beviser. Det betyder, at universet faktisk kunne have eksisteret til evig tid. Når vi taler med folk om dette, bliver nogle af dem urolige. Nogen foretrækker, at universet havde en begyndelse. Og ideen om, at det måske har eksisteret for evigt, er på en eller anden måde mere skræmmende end tanken om, at det begyndte. Det er fascinerende, hvordan mennesker sind fungerer. Hvad skræmmer dig mest? Et evigt univers eller et endeligt univers? Nogle af de teorier er faktisk på mode igen.
Nogle af dem taler om et cyklisk univers, hvor Big Bang er en begivenhed, hvor rummet bliver ekstremt varmt og tæt og fyldt med partikler, og at det måske sker igen. Og så er der en teori kaldet evig inflation, som faktisk er den mest populære teori i øjeblikket. Den forsøger at forklare, hvorfor Big Bang ser ud, som det gør, for det har nogle meget særlige egenskaber. Inflation er ideen om, at rumtid eksisterede før Big Bang og udvidede sig med en vanvittig hastighed. I den mest populære version af teorien fordobledes universet i størrelse hver 10 til minus 27 sekunder. Det er en ekspansionshastighed, der er fuldstændig umulig at forestille sig. Og så aftager den ekspansion naturligt. Den bremser op, og al den energi, der drev udvidelsen, dumpes ud i rummet, opvarmer det og skaber partikler. Det er det, vi kalder Big Bang. En videreudvikling af disse teorier siger, at denne opbremsning kun sker i små lommer. Størstedelen af universet, den overvældende majoritet, inducerer stadig med den vanvittige hastighed. Men små lommer stopper, og de bliver til Big Bangs. Så man får flere universer, et multiversum. Det kaldes det inflationære multiversum, og vi befinder os i en af disse bobler. Det er en af de mest udbredte teorier. Lys er noget af det mærkeligste i universet, men også noget af det mest nyttige, fordi det altid bevæger sig med den samme hastighed. Det er det, man kalder naturkonstant. Uanset hvordan kilden til lyset bevæger sig, eller hvordan modtageren bevæger sig, rejser lyset altid med den samme hastighed. Lyset synes at bekymre sig om selve rummets og tidens struktur, universets grundlæggende væv, ikke om hvad der udsendte det, eller hvad der modtager det. Det bevæger sig bare afsted. Lys er det perfekte måleinstrument, fordi det altid bevæger sig med samme hastighed. Det er ligegyldigt, om kilden flyver væk fra dig med næsten lysets hastighed. Sendes lyset mod dig, ankommer det præcis med lysets hastighed. Det er fascinerende. Det er netop derfor, lyset er så nyttigt til at måle afstande. Et lysår er den afstand, lyset tilbagelægger på 1 år. Hvis vi i stedet sagde, den afstand, en baseball tilbagelægger på 1 år, ville det være meningsløst, for det afhænger jo af, hvor hårdt du kaster den. Men lyset, det har altid samme fart. Derfor giver enheden mening. Men lyset er meget mere end blot et praktisk måleredskab. Fordi lyset altid bevæger sig med samme hastighed, og intet i universet kan bevæge sig hurtigere, definerer det noget, vi kalder universets kausale struktur. Det afgør, om en begivenhed overhovedet kan påvirke en anden. Forestil dig 2 ting adskilt af et lysårs afstand. Inden for 1 år er det umuligt for dem at kommunikere eller påvirke hinanden, for det vil kræve, at noget bevægede sig hurtigere end lyset. Lyset spiller derfor en fundamental rolle i relativitetsteorien. Det definerer selve årsagsstrukturen i universet, og det er præcis her sorte huller kommer ind i billedet, som vi vender tilbage til. Nu til universets mindste byggesten, og de kræfter, der virker imellem dem. Partikelfysik beskæftiger sig med netop dette, dog med en bemærkelsesværdig undtagelse, tyngdekraften. Årsagen er, at tyngdekraften mellem enkelte partikler er så utrolig svag, at den er fuldstændig umålelig. Der eksisterer 3 andre kræfter i universet. Den mest velkendte er elektromagnetismen, elektricitet, magnetisme, køleskabsmagneter, alt sammen en og samme kraft. Dernæst er der de 2 kræfter, der opererer inde i atomkernen, den svage og den stærke kernekraft. De holder kernen sammen og muliggør blandt andet radioaktivt henfald. Partikelfysik er studiet af disse kræfter og de grundlæggende partikler, der vekselvirker gennem dem. En kraft er grundlæggende den mekanisme, hvorigennem ting påvirker hinanden i universet. Tænk over det. Du sidder på en stol uden at falde igennem den. Hvorfor? Det skyldes faktisk elektromagnetismen. Elektronerne i stolens atomer er negativt ladet, og ens landinger frastøder hinanden. Hertil kommer et kvantemekanisk fænomen. Elektroner vil simpelthen ikke befinde sig tæt på hinanden. Det kaldes udelukkelsesprincippet. Når man prøver at presse dem sammen, frastøder de hinanden, og det er netop denne kombination, der gør ting stive og faste. Derfor er en murstensvæg solid. Det handler i bund og grund om kræfter. Sådan oplever vi universet. Det er derfor, vi hænger sammen. Elektromagnetismen er en langtrækkende kraft, der er ansvarlig for næsten alt, hvad vi oplever, bortset fra tyngdekraften. Men dykker man ned i atom 1, finder man en atomkerne, som elektroner kredser om. Denne kerne er bygget af protoner og neutroner, og de er selv sammensat af endnu mindre partikler kaldet kvarker, som er de mindste ting, vi kender. En proton består af 2 opkvarker og 1 nedkvark, mens en neutron har 2 nedkvarker og 1 opkvark. De holdes sammen af det, vi kalder den stærke kernekraft, langt stærkere end elektromagnetismen på meget korte afstande. Men den lægger ikke ud af kernen.
Den aftager hurtigt og forsvinder, så vi aldrig mærker den direkte, men den er afgørende, fordi den holder vores atomkerner intakt. Og så er der den svage kernekraft, som gør det muligt for protoner at omdannes til neutroner. Det er utrolig vigtigt, for hvad sker der egentlig i solen? Solen skinner ved at omdanne brint, altså enkelt protoner, til helium, det næstsimpleste grundstof. En heliumkerne består af 2 protoner og 2 neutroner. Så en proton skal forvandles til en neutron, før heliumkerner kan dannes inde i solen. Det er præcis den svage kernekraft, der muliggør dette. Uden den ville solen ikke skinne, og ingen stjerner ville lyse. Vi forstår nogenlunde, hvordan universet udviklede sig fra et milliardedel sekund efter sin fødsel. Vi forstår, hvordan solsystemer dannes, og vi har faktisk observeret mange solsystemer under dannelse. Men hvordan begyndte livet? Det er et af de helt store spørgsmål. Svaret er, vi ved det ikke med sikkerhed. Men dette forskningsfelt bevæger sig i et rasende tempo. Biologien accelererer hurtigere end nogensinde, og der findes stærke teorier om livets oprindelse. En af dem peger på, at livet opstod for ca. 3,8 milliarder år siden, ikke længe efter jordens dannelse. Teorien er, at livet begyndte dybt under havene i det, vi kalder hydrotermiske kilder. Disse strukturer findes miles under havoverfladen, hvor undersøiske vulkaner pumper ekstrem varme op fra jordens indre gennem havbunden. Her skabes superbrændhede vandstrømme fyldt med mineraler og kulstof. Alt det, der skal til for at skabe liv, koges nærmest frem i disse omgivelser. Og det mest forbløffende er, at disse præcise betingelser faktisk genskabes i hver eneste celle i vores kroppe. Hver eneste celle i din krop udfører i dag den samme kemi, som vi tror fandt sted på jorden for 3,8 milliarder år siden. Det er ikke den kemi, vi kender fra jorden i dag. Dengang var jorden et fremmed og vildt sted. Havene var stærkt syreholdige, og der var slet ingen ilt i atmosfæren, fordi der endnu ikke fandtes planter til at producere den. Og alligevel genskaber vores celler præcis disse betingelser. Hvorfor? Teorien lyder, at det skyldes, at livet opstod under netop disse bizarre forhold for milliarder af år siden. Og sådan har det fungeret lige siden. Man kan næsten sige, at da livet forlod de varme undervandsskorstene, pakkede det denne kemi ind i en pose og tog den med sig. Og på en måde er du selv en pose fyldt med urtidsjordens kemi. Det er fascinerende teorier, som forskerne arbejder intenst med lige nu. Ved University College London er der bygget en lille reaktor, der forsøger at genskabe disse tidlige betingelser så præcist som muligt for at se, hvad der sker. Ingen forventer, at der kravler noget ud af reagensglasset, men måske vil komplekse molekyler begynde at dukke op. Molekyler, der ligner dem du og jeg er bygget af. Det er banebrydende forskning, og den vil kun blive mere og mere spændende i de kommende år. Oprindelsen af livet er et af biologiens mest brændende spørgsmål, og det er et felt, der vokser eksplosivt. Hvad udvider universet sig ud i? Det er et af de mest forvirrende spørgsmål overhovedet. Det bedste svar, vi har, er, at det ikke udvider sig ud i noget som helst, fordi det er selve rummet og tiden, der strækker sig. Det er altså forkert at forestille sig et Big Bang, der eksploderer inde i et allerede eksisterende rum, som om det skete midt i dette lokale. Sådan er det slet ikke. Så vidt vi ved, begyndte rum og tid ved Big Bang, og de har strakt sig lige siden. Det er svært at forestille sig, men det er fascinerende. Og hvor skete Big Bang så henne? Man tænker måske, at det skete et bestemt sted i universet, men Big Bang skete overalt på én gang, fordi alt det rum, der eksisterer nu, blev skabt ved Big Bang. Universet udvider sig altså ikke ud i noget. Det er næsten umuligt at visualisere. Den teori, der beskriver alt dette, er Einsteins generelle relativitetsteori, som han formulerede i 1915. Den er stadig vores bedste forståelse af rum og tid, og det er fundamentet for alle disse vilde og fascinerende idéer. Det er svært at forstå dem, fordi matematikken bag er ganske kompleks. Det handler nemlig om krum og budrum. Krum, snået, bølgende, rummelig og tidslig, det er præcis, hvad det drejer sig om. Vi kan næsten se tilbage til begyndelsen. Det handler ikke om Webb-teleskopet, men om noget, der kaldes den kosmiske mikrobølgebaggrundsstråling, lys, der blev udsendt i det tidlige univers. Og det skete på et meget præcist tidspunkt, 380.000 år efter Big Bang. Det lyder af meget, men det er faktisk utroligt kort tid. Universet er 13,8 milliarder år gammelt. Vi ser det som mikrobølger i dag, fordi lyset er blevet strakt enormt ud af universets ekspansion. Problemet med at kigge endnu længere tilbage er, at universet i de allerførste øjeblikke var så varmt og tæt, at lyset slet ikke kunne bevæge sig frit. Det var fuldstændig uigennemsigtigt. Så lys kan ikke fortælle os, hvad der skete før det tidspunkt. Men hvad vi potentielt kan gøre, ikke nu,
Teknologien er ikke helt der, er at bruge den samme metode, vi anvender til at opdage kollisionerne mellem sorte huller, hvilket i sig selv er en forbløffende bedrift. Den teknologi kunne måske en dag give os mulighed for at trænge helt tilbage til Big Bang selv, og om det virkelig er tidens absolutte begyndelse, er et spørgsmål, vi stadig søger svaret på.